Hey guys, jeg vil vise jer, hvordan I laver jeres egen helt basic Minecraft server, ikke med plugins eller noget. Det er bare, hvis I vil have en server, I kan hygge sig lidt på med jeres venner. Det første, jeg gør, det er, at I går ind på Minecraft hjemmeside. Jeg smider et link i beskrivelsen below. Og når I så kommer dertil, så står Play Minecraft Beta. Og Download står der så her. Gå ind på. Og kører helt ned i bunden, der står der her Multiplayer Beta Server Software. Det er ikke JAR-filen, det er exe-filen, I skal tage. Og den har jeg allerede downloadet, den er her. Det der sker ved de fleste, det er, at det ligner et papir. Derfor går jeg om og døber den. Fordi der står ikke, hvilken fil det skal være. Jeg skal fortælle den, at det skal være et exe-fil. Sådan der. Og så skal I så komme i mappe, ellers bliver der være gris på skrivebordet, ligesom med bucket serveren. Jeg har så lige lavet mappen allerede. Der. I videoen kan I lige før, så jeg lavede en map. Og så kører den bare. Sådan der. I nok opdage, at den ser noget anderledes ud end den med bucket serveren, den her. Det er fordi det er en JAR-fil, det er ikke en BAT-fil. Den kan kun køre som en JAR-fil. Ikke en BAT-fil. Og der står også nogle fails og sådan lidt. Ja. Så prepare, så vil jeg lige gennemgå det med igen. Whitelist, det er der også, den fortæller om i bucket server, og server properties, den fortæller også om serverloggen. Der kan man se alt det, der er sket her. Der kunne ske det, den hedder Bastard server, og der kan man se alt det, ja, der er sket faktisk på serveren. Loggen. Og serverloggen, det er den her. Og opsene, der skal man jo sætte sit eget navn. Den bandet players, der kan man se, hvis folk er blevet bandet. Bandet IP, det er med IP bandet folk. World, det er bare, ja, det skal vi ikke så rode så meget med. Så det var bare det inde på den. Og den er vist færdig nu. Og der kan man lige skrive spørgsmålstegn og et plustegn, et spørgsmålstegn, sådan der. Og der kommer så alle de ting, man kan sige. Så man kan kick grill 1 for eksempel. Ja, can find user. No kick. Det er sådan, han skal være inde på serveren, før man kan kicke ham. Og så skriver man bare det, og ban, det er også det samme. Og sådan. Ja, ban, der behøver man ikke være inde på serveren, faktisk. Ja. Og det er jo faktisk bare det. Det er det samme. Vi skal skrive localhost. Og hvis jeg siger, venner jeg på et plan, så er det bare IPv4 adressen. Så det var det for nu.